Men en kørestol kan også bruges til andet end transport. Den kan bruges til at danske, til at danse latinamerikansk dans i. Her er Claus Bondam og Ruth Eriksen, nummer to ved de nylig overståede europamesterskaber. Det blev en vane. Ja, jeg kan sige, at parret var i aften inviteret til en international turnering i München. De er, ja, I var i Oslo i sidste uge, de er rundt omkring. Kørestolsdans, det er virkelig blevet noget, som folk gerne vil se på, fordi det er næsten en kunstart i sig selv. Og man kan jo sige, at det mest sublime, det er, at en ikke-handicappet og en handicappet finder sammen, og så laver de bare topidræt. Sig mig, hvordan fik du en taget fat i, Claus? Kom frit frem. Nej, det passer ikke. Det er en længere historie, det tror jeg ikke, vi kan nå i dag. Nå, men den kunne da også være meget interessant. Claus, hvordan fandt du på, at du ville danse med Ruth? Ja, jeg startede med at danse med min søster, og min søster kendte sig Ruth. Og Ruth har lidt flere kræfter, end min søster har, og er lidt mere indstillet på det arbejde, der skal lægge sig i det. Ja, vi skal nok lige sige, at din søster også sidder i kørestol. Ja, og nu har I altså det her store program. Det er jo kun latinamerikanske danse. Og der er jo også et jeg med, sig mig, er det med kast? Nej, det er det ikke, men det er, noget, det er det ikke, men vi har altså også standarddanse. Det er ikke kun latinamerikanske dans, vi danser. Nej, men det vi skal have i aften, det er en rumba. Værsgo, Claus Bondam og Ruth Eriksen. Nummer 2, Claus Bondam og Ruth Eriksen.